Det vigtigste for os i dag, det er, at vi får et point, og det er jo en start på alt, hvad vi laver. Vi er ikke fremragende i vores omstillinger i dag, vi er ikke fremragende på bolden, men vi er fremragende i og med, at vi er taktisk rigtig velfunderet, og vi er rigtig dygtige til det, vi kan. Og det skal vi være stolte af, og det skal vi være i den grad ydmyge omkring. Og vi er glade for at få et point mod et hold, som i den grad gjorde det fint i dag, og har langt bedre forudsætninger, end vi har, så vi er rigtig stolte. Da vi snakkede sammen efter FCK-kampen, snakkede vi ganske kort om det her opgør mod FC Nordsjælland, og et af de steder, hvor I skulle slå igennem, det var så rent på det fysiske også i hovedspillet. I får tilspillet jer frem til, jeg tror det er 12 hjørnespark, men der er aldrig et af de der hjørnespark, der sådan bliver rigtig farlig. Havde Nordsjælland forberedt sig godt på jer? Ja, de fik i hvert fald træning i deres defensive dødbolde, men jeg synes også, de gør det rigtig godt. Både Gregor og Marksø dernede, de må jo ondt i hovedet nært, ikke? Men nej, altså jeg synes, de gør det rigtig fint, men vi er heller ikke rent parathedsmæssigt, hvor vi skal være i forhold til specielt den del af det, fordi vi er jo rigtig tilfredse med at få alle de hjørnspark. Vi er rigtig tilfredse med at få alle de muligheder på dødbolde, men vi tager dem ikke. Og det er selvfølgelig noget, der irriterer en, men når det så er sagt, så er vi tilfredse med, at vi på en dag, hvor vi ikke rammer niveau offensivt, jamen så får vi stadigvæk et point. Og det er jo i sidste ende klasse. Og hvis vi kan have det bundniveau, de andre ikke skruer, når vi ikke har det normale niveau offensivt, jamen så kommer vi langt. Din lejesven fra West Ham har fyldt en del i medierne, og han var end ikke på bænken i dag, altså heller ikke med i opgøret mod FC Nordsjælland. Hvad er status på ham? Jamen, han kommer jo på en periode, hvor det er rigtig travlt, det vil sige, at vi træner jo stort set ikke andet end en taktisk træning og restitutionstræning, og det betyder jo, at det er svært at få set alt for mange af hans kvaliteter, men vi har jo haft to træninger med ham nu, og det ser vanvittigt lovende ud. Vi glæder os vanvittigt meget til at se ham, når den tid kommer, om det så bliver på søndag, eller det bliver næste uge, men det, han skal nok komme, for han er rigtig dygtig, og han har noget power, han har noget tro, og så glæder vi os selvfølgelig til, at han kommer til at være en del af det. Jeg er glad for, at fansen stemmer på mig. Det viser også, at de synes, jeg har gjort det godt, så det er da meget, meget glad for. Og en af grundene til, at I får point i dag, en flot redning 20 minutter før tid. Kan du ikke lige prøve at forklare os den situation, der opstår der? Jo, men det er, jeg tror, det er et langt indkast, der dumper ned, og deres, ja, deres midterstopper, der tager et træk og et træk mere ind i feltet, så lige pludselig sparker han fra en lidt spids vinkel. Det er vel næsten håndboldredning, rentalredning. Ja, og så ryger den op i luften, jeg aner simpelthen ikke, hvor den er henne, men der har vi heldigvis nogen, der var lidt mere snarrådig, end jeg var, og kunne spare returen af helvede, så det var fint. Så det er rent instinktivt, du bare reagerer? Ja, det er, jeg når ikke at tænke noget overhovedet, jeg når ikke at se, om jeg står rigtigt eller noget, for han tager nogle træk og sparker lidt ud af det blå, og så bliver det sådan lidt håndboldredning-agtigt, men det var dejligt at se, at den ikke gik ind, og det var altid dejligt at holde med. Jeg leder selv lidt efter en overskrift til den her kamp. Har du bud på, hvad overskriften det kunne være? Jo, det kan være, at Horsens tager alle pointene, de kan få. Så er der smukke, og så er der grimme point. Og i dag var måske et af de mindre kønne point, men så vidt jeg har forstået strukturen, så alle point kommer til at tælle i sidste ende, så vi tager alle point med, vi kan få. Kjartsen, du er en af de spillere, der bliver talt meget om. Du har været ude med den her skade i foden, og i øjeblikket så agerer du indskiftningsspiller på holdet. Er det en tilfredsstillende situation at være i? Nej, men det er det selvfølgelig ikke. Jeg vil meget gerne spille mere, men det er chefen, der bestemmer det, og vi har gjort det fremragende. Og de som har spillet i min position, de har været gode, og det må jeg bare acceptere, så skal jeg gøre mit bedste, når jeg kommer ind. Og det synes jeg også, jeg har gjort det okay, når jeg har kommet ind i de sidste 3-4 kampe. Så jeg håber snart, at jeg får flere minutter, men som jeg siger, så er det chefen, der bestemmer.